så bolden. Ja, tag så. Tag så bolden. Tag så, Mensa. Fik Magnussen nu. Tog Magnussen. Så tag den igen. Gå, tag den igen. Tag den så. Tag den så, Mensa. Det var godt. Dygtig. Dygtig. Skal jeg komme og tage den? Skal jeg komme og tage den? Men så skal jeg tage den. Klip. Kan klippe den? Klip så. Ej. Skal jeg tage den? Skal jeg tage den? Skal jeg tage den? Hey! Ja, kom så, men. Dygtig.